Hun er færdig. Tid til morgenmad. Tak tid til at komme tilbage. Tid til morgenmad. Godmorgen. Godmorgen. Okay, første dag på gymnasiet. Hej. Hej. Det er godt nok sent, du startede. Ja. Min mor, hun sagde bare, at jeg skulle være på kokkeskole og sådan noget. Man får mange nye venner her. Jeg får en ny ven. Det er hende. Hej. Hej. Vil du se, hvor klassen er? Ja. Det der. I nummer 58. Tak. Ring, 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 ring. Det er klokken, der ringer. Kom. Godt. Det, vi skal arbejde med i dag, er jo matematik. Så jeg kommer ud med noget. Med noget. Ark. Det er til dig. Godt. Den kommer bare op, når I er færdige. Fint. Flot gjort af en nybegynder. Tak. Bakker ned på din plads. Flot, dygtig. Det må jeg virkelig sige. Fremragende. Det er bedre end super og fantastisk og fremragende. Dygtig. Tak, Silla.
Ja, helt klart. Ej, glæder jeg ikke. Jo, totalt. Nå, og hvad der galt det? Tossehoveder. Det skal du nok stoppe med på min første dag på gymnasiet. Det stopper du med. Mig som troede, vi var venner. Idioter. Stop med det der. Det er så dumt. Idiotisk. Ja, og hvis jeg hører en til ord, så bliver det altså slavrøv. Slavrøv? Det er vi vel. Stop! Nu! Infinity! Godt sødlærer. Jeg hader alle. Jeg skrider. Jeg må hjem. Jeg skal må hjem nu. Det